Ja, okay. Okay, situationen er det, at det er fedt nok at sidde og se fjernsyn alene, men der er en helt bestemt stemning ved at være flere sammen om det. Og hvis man ikke kan være det rent fysisk, så kan fjernsynet, som her Oliver, måske agere den stemning. Så vi starter hjemme hos Adele, der ser fjernsyn, og kommer derefter hjem til Kasper. Så er der fodboldkamp, og det går rigtig stærkt, og Ronaldo han er ved at score, det går skide godt. Han scorer lige i hjørnet, og det kører! Yes! Okay, det er skide godt. Sagde 2 eller hvad? Okay, og så... ja, der er kasse for helvede, der er kasse, Kasper! Hvad? Der er kasse på målet! Hvor er det der scorer i kampen, mand? Nej, med live-kommentator! Er det dig, Adele? Ja. Jeg kan høre dig, stemme i mine ører! Er det dig? Nej! Ja, de scorede, det var så godt, mand. Det var helt vildt. Adele, go Barcelona! Barcelona! Okay. Kan du høre mig, mand?